Nu er vi næsten ved at være færdige med at køre alt træet ud fra en skovningsopgave, hvor vi har afdrevet noget gran, som vi skal ned og se på nu her lige om lidt, noget rødgran. Og der kan man se her, nu er det legnet stakke op her langs med skovvejen, som der så skal måles op nu her bagefter. Og så sender vi det så til forskellige savværker rundt omkring hele landet sådan set. Så der bliver lavet alle mulige forskellige produkter her, så det skal vi lige ud og kigge på. Nu står vi faktisk på det her nylig skovede område. Det er en samlet bevoksning, som der var på lidt over 2 hektar. Og der snakkede jeg sådan lidt frem og tilbage med skovejeren om det var for meget at tage hele arealet på en gang, eller om vi skulle tage det i 2 bidder. Og vi kom egentlig frem til, at det var bedst at gøre det i 2 bidder, for ligesom at bevare skovklimaet. Så vi har taget halvdelen, og så skal det her så plantes, og så skal den anden halvdel tages, når træerne er oppe i den højde, der er sådan cirka, den nye kultur. Så det er ligesom planen. Og alt det, der ligger på arealet nu er vi jo næsten færdige med at køre træet ud, der ligger lige lidt tilbage. Det er altså toppene, der ligger tilbage, og de skal flishugges til efteråret. Så de skal blive liggende her på arealet. Og så tørrer de godt hen over sommeren, og nålene de begynder at drysse lidt af, og så bliver de flishugget. Man kan se, alle toppen de ligger sådan nogle ranker, som vi kalder det. Altså som, hvor de ligger med rodenden den rigtige vej hele vejen rundt, og så passer det med, at silvetækhuggeren kan stoppe det ind. Man kan se, her er kvaliteten. Altså det her det er lavet til... Det er lavet til det her produkt, som vi kalder for 3-meter-træ. Og 3-meter-træ, det er sådan set bare en betegnelse for, at det skal blive til energitræ, altså flis. Vi laver så et produkt, som der bliver kørt ud i en stak, så vi sælger det som afgrenet. Så du får et højere kvalitetsprodukt. Grunden til, at det her det ikke kan bruges til andet end 3-meter-træ, det er simpelthen på grund af den her enorme store skævhed, der er på den stok, der er her. Så har skoveren så besluttet, i stedet for at skære det her stykke af, så har han så lavet et 3 meter stykke af det hele. Hver gang skoveren han fælder et træ, jamen så kigger han lige på rodenden, og så kigger han på, er der rød i det, eller er der ikke rød i det. Og hvis der er en lille smule rød eller misfarvninger, så laver han et emballageprodukt først, og så laver han så korttømmer op, indtil han kommer op til de grove grene og til toppen. Og hvis der ikke er det, så kan han så bare starte med at lave et stykke korttømmer. Og hver gang han laver et stykke korttømmer, så ligger han det ligesom. Så bliver der måske lavet 2 eller 3 stokke korttømmer. De ligger i en lille bunke for sig, og så kommer der en enkelt emballage. Den ligger han for sig, og så laver han noget 3 meter træ, som der ligger for sig. Og så kan udkøren, der nu er i gang, han kan så køre rundt og sige, nu kører jeg korttømmer. Så samler han alle de stakke, der er lavet til korttømmer først, og så kan han tage emballagen bagefter. Og nu kan man se det, der ligger tilbage her. Det er alt 3 meter træet. Han har kørt korttømmereffekterne, han har kørt emballagetræet, og nu ligger 3-meter-træet tilbage. Så det er sidst, han mangler at køre. Så er han færdig. Hele den her store stak, det er korttømmerkvalitet. Så det er det bedst betalte træ i den skovning her. Og det her, det skal bruges alt sammen som konstruktionstræ. De overholder de krav, som der nu engang er. Og i det her tilfælde, fordi det ikke er så stort træ, man kan godt se, der ikke er så frygtelig mange tykke stokke, så har vi valgt at lave en korttømmereffekt. Så det her, den har en længde, der hedder 3,65. Og det er simpelthen bare for, det er netop for at udnytte træet allerbedst muligt. Så kan det godt være en fordel at bruge et kort effekt nogle gange. Så det har vi gjort her. Og så herover har vi... Det er sådan en, som den er næsten altid med. Den er med i næsten alle skovninger, det der produkt. Og det er noget, vi kalder for 2,43 mix. Og det er en blanding af korttømmer og emballage. Det er typisk primært emballagetræ. Og det her, det bliver formentlig lavet til paller, det meste af det. Og det er alt sammen noget, som der er lidt skævt, lidt grovere end korttømmeren, måske en lille smule misfarvning, og i vedet begyndende rød og så videre, så går det herover. Det er stadigvæk for godt til bare at blive til flis. Vi kan faktisk også, det der også er smart ved at have den her produkt, det er, at man kan blande træarterne. Herover der har vi ren rødgran, og der må ikke være andet i end rødgran. Og herover der, hvis der nu for eksempel lige står... Der står et par lærk eller en Douglas. Hvad skal man lige gøre ved det? Jamen, så kan man putte det i mixstakken. Her kan man for eksempel se, at her står der en Douglas. Det her, det, den her,
det er en Douglasgran, som der har været sådan en enlig svale, jamen så kommer den over i mixstakken. Når vi er ude og måle stakken op, så laver vi jo selvfølgelig også et kvalitetstjek af træet, altså for at sikre os, at det nu også lever op til de krav, som der er for savværkerne. Og der kan man sige, at der vil altid være nogle stokke, som der ikke skulle have været i stakken. Og her har man en stok, hvor der simpelthen er røget i. Altså den skulle ikke have lagt i den her stak her. Det, som man i praksis gør, eller det, som jeg gør, det er, at jeg vrager den. Trækker den fra den samlede mængde. Og man kan så altid, det er altid det, vi går og diskuterer, når vi måler træet op, at hvad nu, hvis der ingen vrag er i hele sådan stak her? Har skoveren så på en eller anden måde, ligger der så for meget af det gode træ herover? Burde der have været mere af det træ, der ligger herover, som der afregner medlemmerne bedre? Og det er altid sådan en opvejning, som vi snakker med skoverne om, og som skoverne hele tiden, det er jo dem, der egentlig tager vurderingen af. Hvor skal træet, altså hvad for en sortering skal træet laves i? Så jeg har det sådan lidt, jeg synes, det er okay, og det er måske også det rigtigste, at der ligger nogle enkelte vrag i stakken, fordi så kan man ligesom se, at der er så meget af det gode træ over i den bedst betalte stak. Men der kan hentes mange penge, altså det kan betyde mange kubikmeter, der kan blive flyttet på sådan et projekt her. Det kan der.